Hej og velkommen tilbage på min YouTube-kanal. Mit navn er Anders Dahl Bertelsen, og jeg er YouTuber, podcaster og filmmaker her i Danmark. Og jeg vil gerne byde dig hjertelig velkommen her på det nye show på min YouTube-kanal. Inden vi går i gang med dagens video, så vil jeg gerne byde alle de nye mennesker velkommen. 180 af jer mennesker, som har subscribed her inden for de sidste 4 uger. Velkommen til jer alle sammen. Jeg er så glad for, at I gider at bruge jeres tid på at se mine videoer. Og selvfølgelig tak til alle jer gamle, trofaste homies og tøser, som har set min video siden day one, da jeg startede med at daily vlog. Og som I ved, så her på det nye show, der tester jeg af, hvad jeg synes, der er det fedeste content at lave. Og i dag er på ingen måde nogen undtagelse, fordi at i dag skal vi snakke om et tema og et tema alene. Men temaet her bliver delt op i 4 kapitler. Fordi det vi skal snakke om, det er en lille bitte smule komplekst, men det er noget, som kommer til at berøre dig direkte ude på toilettet lige nu, hvor du sidder med din mobiltelefon og ser den her video. Det kommer til at berøre dig. Så lad os komme i gang med temaet for den her video. Den 14. december 2017 bliver der truffet en beslutning om, hvorvidt at internettet skal fortsætte med at være den frie og fantastiske platform, som vi alle sammen elsker den for at være i dag. Det hele det starter i USA med, at the FCC chairman, Ajit Pai, har foreslået for nogle måneder siden, at netneutralitet skal dereguleres i USA. Og hvad sker der, når USA gør noget? Så kigger hele verden på, hvad den her beslutning den bliver. For den kommer til højst sandsynligt at have impact på resten af landene i verden. Hvad er net neutrality? Kort fortalt, så er net neutrality nogle reguleringslove, som er blevet indført for at holde teleselskaberne og bredbåndsselskaberne i skak, så de ikke giver nogen en fordel over andre. Mere om det i næste kapitel. Så net neutrality gør, at alle har fri og fair adgang til internettet. Så du har betalt et mobilabonnement eller et bredbåndsabonnement, der gør, at du har fri adgang til internettet og kan bruge det præcis, som du har lyst til. Det er mega sweet. Net neutrality er vigtigt for konkurrencen på internettet. Alle, der siger noget andet, de tager fejl eller lyver. Men lidt baggrundshistorie. I 2014, der lavede Barack Obama den her video. Hi everybody. Ever since the internet was created, it's been organized around basic principles of openness, fairness and freedom. Hvor han beskrev årsagerne til, hvorfor at netneutralitet er vigtig for alle amerikanere. Og siden 2014, der har der hver eneste år været hardcore angreb for teleudbyderne i USA for at fjerne netneutralitet, fordi det er godt for business, hvis man kan fjerne den fri adgang til internettet og begrænse, hvad man gerne må se på internettet. Link er i beskrivelsen til videoen. Vi nævnte jo konkurrence på internettet, og det er måske ikke noget, man sådan tænker synderligt meget over, når man sidder og bruger sin mobiltelefon, tablet eller computer hver eneste dag, når man sidder og surfer rundt på de forskellige hjemmesider, som man godt kan lide. Men netneutralitet er faktisk en af hovedårsagerne til, at du kan selv vælge fuldstændig frit, hvad du gerne vil kigge på, og du kan forvente, at når du klikker på den yndlingsblog, du har, så åbner den lige så hurtigt, som når du åbner en hjemmeside, som er drevet af Danmarks Radio eller Google. Lige nu sidder du måske og tænker, jamen Anders, jeg forstår stadig ikke, hvad netneutralitet er. Stay with me. Det er en lille bitte smule kompliceret. Så prøv at lade mig break it down sådan her. Forestil dig, at du kører på en 60-sporet motorvej her i Danmark, og trafikken den glider, og alt er bare fedt. Du kommer frem til tiden, der er ingen problemer, og alle har det fedt. Forestil dig så, at hvis vi fjerner netneutralitet på den her internetmotorvej. Jeg ved godt, det bliver en lille smule weird det her, men det er den bedste måde, jeg kan forklare det på. Forestil dig, at man fjerner netneutralitet. Lige pludselig bliver de 3 vognbaner, som der er på den her motorvej, begrænset til 2 vognbaner. Og du tænker nok, hvorfor det? Jo, fordi at den her vognbane, den er kun for folk, der kører i Porsche. Så hele den her lange vej her, den er fuldstændig fri, så når der kommer en i sin Porsche, så kan han komme foran alle andre, fordi han har betalt mere for at køre på den her vognbane. Der er måske nogle af jer, der så tænker, jamen Anders, det er sgu da bare konkurrence, det er sgu da godt for business, så dem, der har flere penge, de kan betale lidt ekstra. Ja, men sådan som internettet er skruet sammen lige nu, så har alle fuldstændig frit lejde til at bruge internettet, som de har lyst, og alle har en fair chance for
at konkurrere. Så hvis vi kigger på den her vej her og sammenligner den med teleudbyderne, så skal du forestille dig, at teleudbyderne, de siger godt, nu er vi UC, vi tager den her ene vognbane, og så gør vi alle vores servicer, som vi udbyder på UC, hurtigere end konkurrenternes, fordi det er os, der ejer vognbanen. Men lad os så sige, at du har Spotify. Så fordi at Spotify ikke er ejet af UC, og UC har deres egen musikservice, så har de en interesse i, at du bliver i deres økosystem. Så det vil sige, at Spotify, den kommer til at loade langsomt på din telefon. Spotify kommer til at være væsentligt lavere kvalitet end UC, fordi at de kan betale for, at du skal blive på deres platform. Og hvis du spørger mig, så er det en lille bitte smule fucked up. Fedt for UC, fucked up for alle kunder. Og hvis vi prøver at tage det lidt på et lidt andet niveau, så prøv at forestille dig, at du gerne vil starte en virksomhed, hvor du sælger t-shirts. Men du ved godt, når du går i gang med at sælge t-shirts, så konkurrerer du med H&M, Bestseller, Adidas, Nike og en masse andre store virksomheder. Men kunne de her virksomheder så ikke også bare betale sig til mere båndbredde ude på internettet? Så det vil sige, at de kommer til at køre på Porsche motorvejen, mens du kommer til at ligge herovre på de langsomme motorveje, hvor der kommer flere og flere mennesker over på, så det begynder at køre langsommere og langsommere og langsommere. Så det vil sige, at du bliver faktisk left behind i din forretning, fordi at du ikke har råd til at konkurrere med de store virksomheder. Og den frihed, den giver man slip på, hvis man fjerner netneutralitet ude på internettet. Censur. Hvis vi lige tager et hurtigt kig på en af de største nationer i hele verden, Kina. I Kina, der har regeringen fuldstændig et jerngreb rundt omkring, hvad for noget kineserne kan se på internettet. Fordi det kinesiske internet, det er bag det, som der er sådan en joke ud på internettet, der hedder The Great Firewall of China. Og lige så dumt som det lyder, lige så dumt er det. Fordi i Kina, der har kineserne for eksempel ikke adgang til Google. Kineserne har adgang til en version af Google, som er censureret og monitoreret og kurateret af den kinesiske regering, så de kan beholde kineserne i et mindset, der passer på deres agenda. Det her er selvfølgelig et ekstremt eksempel, men det ændrer ikke på, at en af verdens største nationer, måske den største befolkningsmæssige nation i verden, lever på et internet, som er totalt kurateret og monitoreret af regeringen. Det er langt ude. Åh, jamen, man mister næsten helt pulsen og energien, når man kommer til at tænke på, hvordan det er i Kina, og hvordan det kan potentielt blive i resten af verden. Og det er på det her tidspunkt i videoen, at jeg nok burde komme med en positiv historie, men i dag, der har jeg kun dårlige nyheder. Hvis vi tager et land, som ligner lidt mere os, så kan vi kigge på Portugal. Og Portugal er et land, som på mange måder har den samme mængde af frihed, samme mængde opportunity, som vi har her i Danmark. Alle mennesker dernede, de er bare lidt mere solbrune, end vi er, fordi de har væsentligt bedre vejr i Portugal. Men i Portugal, der er der én teleudbyder, én bredbåndsudbyder, og den udbyder hedder Mio. Og Mio, så vidt jeg er orienteret, udbyder det her på deres platform. Og prøv at kigge nøje på det her billede her, fordi det er det her, som vi kan stå over for, hvis netneutralitet bliver fjernet. Så du kan se, så betaler portugaleserne, folkene i Portugal, for forskellige servicer. De ting, som vi betaler for, bare ved at betale for vores mobilabonnement, så kan vi bruge vores telefon, som vi har lyst. Her der bestemmer teleudbyderne, hvad du har adgang til. Og hvis du har adgang til mere end din grundpakke, skal du betale ekstra. Min energi den dør fuldstændig, når jeg tænker på det her, fordi at der er så mange, der er ligeglade, men forhåbentlig er der også nogen, der giver en fuck for det her. Så long story long, det er, at hvis at netneutralitet bliver fjernet i Danmark, så kommer vores internet til at se sådan her ud. Du kommer til at skulle betale for en PlayStation-pakke. Du kommer til at skulle betale for en Steam-pakke, hvis du spiller meget computer. Du kommer til at betale ekstra for at bruge Snapchat. Du kommer til at betale ekstra for at bruge alle de ting, som du gerne vil bruge. I det her kapitel, der kommer til at snakke om, hvad du kan gøre. Det vigtigste, du kan gøre, det er at sprede den her information ud til dine venner, din familie
og dine kollegaer. Fordi hvis vi står over for en verden, hvor netneutralitet bliver fjernet, så står vi over for en verden, hvor den ulighed, vi har lige nu, kommer til at blive endnu større. Chancerne for at drive noget fra ingenting til et eller andet, bliver mere eller mindre fuldstændig altså fjernet. Fordi at det bliver et pay-to-play samfund, som vi alle sammen kommer til at bevæge os rundt i. Og hvis du spørger mig, så tror jeg, at det bliver ekstremt nederen. Så hvis netneutraliteten bliver helt fjernet, så er det ekstremt vigtigt, at vi som danskere, vi bliver meget opmærksomme på, hvad det er for noget teleudbyderne, de har tænkt sig at gøre. Og vi skal holde Christiansborg mega meget oppe på det her. Fordi det er noget, som kommer til at have en forfærdelig impact på alle, der bruger internettet. Så vi er nået til vejs ende i videoen, og jeg håber virkelig, du er nået hertil, fordi at det her, det er noget, som kommer til at have indflydelse på os alle sammen. Jeg ved godt, jeg har sagt det mange gange, men det er noget af det allervigtigste, specielt for alle, som gerne vil drive et eller andet til noget på internettet. Så spread the word, like den her video, del den her video med nogen, du tænker, der skal se den. Dislike den, hvis du synes, den var shit. Nu kigger jeg på jer, UC, og de andre teleudbydere. Og subscribe her på min YouTube-kanal, hvis du gerne vil se mere af det, der bliver produceret til det nye show. Tusind tak, fordi du har set den her video, og vi ses i næste episode. This is better in the work, she know. You gotta step up your game to make it to the top, so go.